Okay alle sammen. I dag skal vi tale om Helmut Kohl, Tysklands kansler i en ret vild periode. Men det her er ikke bare en tør historietime. Vi skal bruge Kohl som et levende eksempel på, hvad konservatisme egentlig er, når det ikke bare er en teori i en bog, men rent faktisk bliver til politik, der former et helt land. Så her er vores køreplan for i dag. Først, hvad troede manden egentlig på? Altså, hvad var hans ideologiske kompas? Så zoomer vi ind på 80'erne og ser, hvordan han brugte det kompas. Derefter kommer vi til det helt store, genforeningen. Var det egentlig en konservativ plan? Og til sidst, hvad siger man om ham i dag? Godt. Spænd sikkerhedsselen. Nu kører vi. For at forstå, hvorfor Kohl gjorde, som han gjorde, er vi simpelthen nødt til at kigge ind i hans politiske maskinrum. Vi skal have fat i selve den ideologiske manual, han styrede efter. Hele Kohls politiske projekt hvilede på de her 4 grundpiller. På den ene side en stærk tro på markedet, men på den anden side så skulle traditionelle værdier som familie og stabile samfundsstrukturer bevares. Og så, helt afgørende, et klippefast bånd til Vesten, altså NATO og USA. Det er den her balance, der er nøglen. Og her er et nøglebegreb, social markedsøkonomi. Hvad dækker det over? Tænk på det som kapitalisme med sikkerhedsnet. Man vil gerne have den motor, som den frie økonomi er, men man vil også have et velfærdssystem, der griber dem, der falder. Det er, som man siger, frihed under ansvar. Godt nok teori. Hvordan ser de her idéer så ud, når de rammer virkeligheden? Og husk lige på, vi er i 1980'erne, midt i den kolde krigs iskolde klima. Da Kohl kommer til magten i 1982, så river han altså roret rundt. Væk med 70'ernes fokus på en stærk stat og ind med en ny kurs. Mindre offentligt forbrug og bedre vilkår for virksomhederne. Det er et ret markant opgør med den socialdemokratiske tænkning. Og så kommer vi til et af de helt store dilemmaer. NATO vil opstille atommissiler i Europa. Det skaber massive protester. Folk er på gaden overalt. Men Kohl står fast. Han bakker op om beslutningen. Hvorfor? Fordi hans fjerde søjle, den stærke vestlige orientering, var helt urukkelig for ham. Loyaliteten til alliancen kom først. Og så, i 1989, sker det utænkelige. Berlinmuren falder. Pludselig står historien der med en åben dør. Det her bliver den ultimative test af Kohls lederskab og hans politiske kompas. Altså, tingene sker med lynets hast. Det er et totalt kaos af muligheder og eufori. Men midt i det hele, der holder Kohl hovedet koldt. Han reagerer lynhurtigt, men ikke i panik. Han har en plan klar. Og planen, det er den her berømte 10-punktsplan. Det her er ikke bare en vi ser, hvad der sker holdning. Nej, det er en konkret køreplan. En måde at sige, okay folkens, vi gør det her, men vi gør det på denne her måde. Styret, kontrolleret, stabilt, for at undgå kaos. Okay, stop lige en halv. For det er jo her, det bliver rigtig interessant for os. Hvad er det helt præcist, der gør hans tilgang til genforeningen til en konservativ løsning? Jamen se her. Hver eneste af hans store beslutninger kan kobles direkte til de 4 søjler, vi startede med. Drømmen om national enhed, det er traditionelle værdier. Kravet om stabilitet frem for kaos, det er bevarelse af strukturer. At det nye Tyskland skulle være NATO, ren vestlig orientering. Og den lynhurtige indførelse af D-marken i øst, klassisk markedsøkonomi. Genforeningen blev simpelthen et konservativt projekt. Men ingen historier er jo sort-hvid. Slet ikke den her. Så lad os se på, hvordan man i dag husker Kohl og hans definerende øjeblik. Der er ligesom 2 fortællinger om Kohl. På den ene side, statsmanden, helten, enhedens kansler, der greb chancen, der historien kaldte. Men hvis vi vender mønten, så er der en anden historie. Historien om, hvor ufattigt dyrt det var. Om de massive økonomiske problemer og den arbejdsløshed, der ramte det gamle Østtyskland. Prisen for genforeningen var høj. Så det efterlader os med det her store spørgsmål, som I kan tage med jer. Var Helmut Kohl en mesterarkitekt, der formede historien ud fra sin konservative vision, eller var han i virkeligheden bare en utrolig dygtig surfer, der formåede at ride på en historisk bølge, han slet ikke selv havde skabt? Det er der nok ikke et enkelt svar på.